Sådan forstår du energimærket. Du er på boligjagt og kigger på husets energimærkning. Men hvad kan du bruge det til? Og hvordan er det lige, du aflæser, om du kan forvente dig et hus med en høj varmeregning, eller du investerer i en både billig og miljøvenlig bolig? I energimærkningsrapporten bliver hvert hus rangeret fra en skala fra A til G, hvor A er det mest energieffektive prædikat, mens G er det mindst effektive. Energimærket giver et overblik over de energimæssige forbedringer, som er rentable at gennemføre. Hvad de går ud på, hvad de koster at gennemføre, hvor meget energi og CO2 man sparer, samt hvor stor besparelse, der kan opnås på el- og varmeregninger. Forslagene til energiforbedringer kan f.eks. være at efterisolere taget, udskifte det gamle olie- eller gasfyr med en varmepumpe, eller erstatte de gamle termoruder med energiruder. Med nogle få energiforbedringer vil man kunne rykke et energimærke op på skalaen og få glæde ved både billigere, grønnere og mere komfortabel bolig. Selvom skalaen for energimærket går op til A, så er det ikke det eneste gode energimærke. Det er nærmest kun nye boliger, der har A som energimærke. Mange ældre huse har væsentligt lavere energimærke og vil aldrig kunne opnå et A. Så du skal kigge på din boligs alder, type og stand, før du kan vurdere, hvad et godt energimærke er for din bolig. Når du får lavet et energimærke, vil det vise potentielle energiforbedringer, og hvilket mærke du kan stige til, hvis du foretager alle forbedringerne. Kontakt eventuelt en uvildig byggesagkyndig, hvis du er i tvivl om, hvilke forbedringer, der bedst kan betale sig for din komfort, for energioptimeringen og for miljøet.